rigtig dejligt at se alle sammen. Og vi har fået gæster langvejs fra. Jeg ved godt, at vi sådan geografisk i forhold til, hvor mange vi er, så strækker vi os rimelig langt. Men at der lige frem skal komme nogen på besøg fra Norge af, det synes jeg, det er... så velkommen til Anders. Jeg har glædet mig til at møde dig. Jeg ved godt, vi ikke snakker så meget sammen, men Lene, hun taler rigtig godt om hendes far. Og så... Og jeg ved, der er nogle af jer andre, der har mødt ham, og I har også fortalt en masse godt om Anders. Så, men det skal ikke handle om Anders i dag. Det skal handle om... det skal handle om, hvad Gud han gør, og jeg har haft lyst til at dele et ord et stykke tid fra Romerne 12:1-13, og tage noget derudfra. Der står sådan her fra Romerne 12:1. Kære venner, I har oplevet Guds nåde, og derfor beder jeg indtrængende om at give jer selv til ham som en levende offergave. Det glæder Gud, og det er den åndelige måde at tjene ham på. Jeres liv skal ikke styres af verdens tankegang. Lad i stedet Guds ånd forvandle jeres tanker og vaner, så I kan glæde ham ved at leve efter hans vilje som gode og modne kristne. På grundlag af den nåde, som Gud har givet mig til at tjene ham, siger jeg til jer, enhver af jer, have ikke højere tanker om jer selv, end hvad der er rimeligt, men bedøm jer selv ud fra, hvor stor en tro Gud har givet hver enkelt af jer. Ligesom et legeme består af mange dele, og hver del har sin særlige funktion, således udgør alle vi, som tilhører Kristus, et legeme. Vi hører sammen i en enhed, og vi er hver for sig dele af det samme legeme. Gud har i sin nåde givet os forskellige gaver, så vi kan hjælpe hinanden. De, der har profetisk gave, skal bruge den i forhold til den tro, de har fået. De, der har gaver til at yde praktisk hjælp, skal gøre det med tjenersind. De, der har gaver til at undervise, bør tage sig af undervisningen. De, der har gaver til at opmuntre andre, skal gøre det. Og de, der har en givertjeneste, bør give uden bagtanke. De, der har en ledertjeneste, bør lede med omhu. De, der har en barmhjertighedstjeneste, bør tjene med glæde. Kærligheden skal være ægte. Tag afstand fra det onde, og gør jer til ét med det gode. Elsk hinanden som kristne brødre og søstre. Kom hinanden i forkøbet med at vise respekt. Bliv ikke sløve, men vær brændende i ånden. Tjen Herren. Glæd jer i det håb, I har fået. Hold ud, når I møder modstand. Bliv ved med at bede. Hjælp dem af jeres medkristne, som er i nød, og vær gæstfri over for de fremmede. Det var en lang smøre, og det giver en masse udtryk for det, det vil sige at være en kristen, og det at være kommet til tro på Gud. Og der er en masse god, hvad kan man sige, almindelig opdragelse i det, hvis man kan sige det sådan. Men jeg tror ikke, at det er en tilfældighed, at vi er samlet her i dag, både af den ene og den årsag. Jeg har simpelthen en naiv tro på, at vi er sat sammen. At vi er her af en årsag. Jeg tror simpelthen, det er med vilje et eller andet sted, at Gud han ligesom har forsøgt at bringe os sammen her. Selvom man kan tænke, hvis vi har mødt hinanden på gaden, hånden på hjertet, hvor mange havde standset op og brugt 5 minutter med hinanden her. Men fordi vi er sat sammen, fordi vi er sammen her, så begynder vi at have fællesskab. Vi får øje på hinanden. Jeg er kommet dertil, hvor jeg glæder mig til at være sammen med jer. Og nogle af jer har ikke mulighed for at være her hver søndag af den ene og den anden årsag. Men det gør mig bare glad. Ikke bare fordi, at jeg er præst her og synes, det er alle tider, så der sidder nogen på stolene. Men jeg kan virkelig godt lide at være sammen med jer. Og jeg tror på, at I også er her en årsag. Mere end bare at varme stolesæder op. Fordi de her stolesæder, de er engang så interessant igen. Og faktisk, når vejret er rigtigt, så får man stød. Okay. Dengang jeg mødte Lisbeth første gang, der... Jeg havde bestemt mig for, at jeg ville være smed. Og jeg havde fået mig en læreplads. Og det gik ikke sådan, som jeg godt kunne tænke mig. Så 14 dage før jeg skulle møde, så ringede jeg til ham, jeg havde givet mig en læreplads, at om ikke vi lige kunne aftale et eller andet. Men han sagde, at han havde faktisk ikke engang arbejdet til, at jeg kunne være fejdreng. Så det er da ikke meget fejde, det kunne jeg i forvejen. Så jeg tænkte, jeg må prøve at finde på noget andet.
Så jeg kontaktede min farbror, for jeg tænkte, jeg er opvokset lidt på landet, så jeg kunne da gøre nogle ting der. Så jeg blev henvist til en bondemand ude i Løvlund, og jeg fik arbejde der på en gård. Og så begyndte jeg at komme i sådan et kristen fællesskab, der hed KFMK derude. Og første gang jeg er der, så sidder der sådan en pige i en stol med en HTO-trøje på med striber. Og det er så Lisbeth. Og så vil I gerne høre, at jeg bare var totalt crossed og benene fra et væk under mig alt muligt. Jamen, det var det ikke. Jamen, jeg var egentlig ikke på pigejagt. Og det år, jeg var der, der passede det med, at hendes, der hvor jeg arbejdede, det var en bror til Lisbeths far, og de boede nabo til hinanden. Og det passede med, at når jeg skulle til KFMK, så kunne jeg lige følges med Lisbeth det sidste stykke vej, og når jeg skulle hjem, så standsede vi altid ud foran hendes hus. Og så stod vi der og snakkede nogle gange længe, fordi at, jamen, vi snakkede godt sammen. Og jeg tog så videre hjem til mig selv. Og Lisbeth husker, at jeg havde en knallert, som larmede fuldstændig åndssvagt. Ikke fordi den var tunet eller noget, så hun var meget, lidt flov over det, når jeg startede sent. Det er også lige meget. Men det her år var gået, så tog jeg på landbrugsskole. Og da jeg så kom, var færdig der, så havde jeg bestemt mig for, at jeg ville ud og rejse. Og havde tænkt, at jeg skulle til måske Canada eller noget. Så kommer der så en anden gut og siger, ved hvad, jeg havde en, jeg skulle rejse sammen med. Og har jeg hørt, at du skal også rejse. Så skulle vi ikke prøve? Ja, han havde tænkt, at han ville prøve til Norge, det havde han hørt noget godt om. Så siger han, det er i orden. Så vi tog til Norge. Jeg kom til et sted, der hed Båstad. Og arbejdede på en gård der i 8 måneder. Jeg rendte lidt sur i nogle af tingene deroppe. Det var ellers søde mennesker osv. Men jeg rejser hjem igen. Skal jeg aftjene min værnepligt for fædrelandet. Men jeg tænker, jeg kunne godt tænke mig at ligesom have fællesskab med nogen. Og jeg er sådan skruet sammen, så jeg havde fået en masse gode venner på efterskole. Da jeg ikke brugte tid sammen med de her mennesker fra efterskolen af, så hang vi ligesom ikke sammen. Så jeg er nødt til at være sammen med mennesker sådan jævnligt, for at vi ligesom har blivet ved at have kontakt. Så og det ene telefonnummer, jeg kunne huske i hovedet sådan lige umiddelbart, det var Lisbeths storebrors telefonnummer. Og så kom jeg til at spørge efter, om ikke, hvordan Lisbeth hun var. Og det var ikke, fordi jeg havde nogen bagtanker eller noget, men hun boede så i Tarm, og jeg boede i Ølgod. Men jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage til den her KFMK-klub, der forening, kristen forening for unge mænd og kvinder. Og vi begyndte at køre sammen. Jeg kørte faktisk til Tarm og hentede Lisbeth, og så kørte tilbage til Billund, og så afleverede igen. Og det gjorde vi så noget tid. Og der var alle, de troede jo, at vi var kærester, og skulle være kærester og sådan noget. Og jeg synes også, Lisbeth var sød, men det gik ikke helt så stærkt for mig, det der. Og Lisbeth, hun er en sjæl, der planlægger. Det var ikke, fordi hun planlagde, at vi skulle komme sammen, men hun ligesom tænkte om ikke, at det er ved at være nu, altså hvis det endelig skulle være noget. Så, så vi begyndte at komme sammen, og til sommer, det er så 20 år siden, vi giftede os. Det har ikke altid været lige spændende, og det lyder måske ikke engang sådan særlig romantisk, men det var sådan, det gik til. Og man kan sige, at det var tilfældigheder, men alligevel så har jeg den her fornemmelse af, at Gud han var med i det. At Gud han havde sat sin finger på det, og på en eller anden måde sat os sammen. Og lige sådan som... Og lige sådan som at vi er samlet her i dag, så kan det virke som tilfældigheder, men jeg tror på, at vi er sat sammen. Det er ikke særlig romantisk, vel? Okay, nogen af jer har oplevet noget, der er romantisk. Men i bund og grund, så ville, hvad kan man sige, hvis vi selv skulle have valgt, så var vi måske ikke... Jo. Ej, nu må du lige stoppe, Elisabeth. Ja, det er det store fællesskab, jeg snakker om. Så har vi måske ikke mødt som familie og så videre. Det her ord, som jeg læste fra starten, der står der om det her med, at vi er lemmer på det samme legeme. Og faktisk så tænker jeg, at det kan være en overvældende tanke for nogle af os. Nogle tænker måske endda, at det er et mærkeligt billede, og andre de tænker, men det er da helt naturligt. Men hvem er jeg så på det her legeme?
Hvilken del er jeg så nødt til at være? Er jeg ligesom herude, eller lidt på lillefingeren, eller en skulder, eller noget andet noget? Jeg har gået og tumlet lidt med de der tanker, da jeg ligesom var yngre. I dag, der tænker jeg mere, jeg er ligesom en del af det her, og det er jeg glad for. Men nogle gange så, det her, når folk de har den her, de vil gerne have lov til at blive placeret på det her legeme, til ligesom, og jo tættere man er på hovedet, jo mere betyder man ligesom, ikke også? Det har ligesom lidt prestige. Det kan det godt have. Og det kan godt nogle gange blive farligt, når vi gerne vil placere os selv. Og det, som der stod her, så hvor Gud han formaner os til at sige, men I skal ikke, hvad kan man sige, prøve at stile efter at være andet end det, som Gud han giver jer tro til. Og vi kan alle sammen gå og have den her tanke, at nu skal vi ud og være prædikanter. Eller vi skal alle sammen ud at være lovsangsledere, eller pianister, eller et eller andet, som I tænker er fedt. Hvad er der mest prestige i, kan det være for nogen? Og for andre kan det være, hvor kan jeg være mest usynlig? det tænker jeg, sådan er det også. Og faktisk, Christoffer, han har lovet at hjælpe mig i dag. Og det er bare for lige at lave en lille demonstration. Christoffer, du skal komme her. Og Christoffer, han har pakket en pose med tøj. Og det er bare ligesom for at illustrere, at ja, Christoffer han er jo en pæn ung mand. Og jeg går ud fra, at han selv har sørget for at tage noget, der er rent. Kom lige med din hånd her. Skal jeg så tage efter hovedet lige om lidt så også? Om nu vil det jo så vise sig, hvad du så skal. Det er jo det, der altid er lidt spændende i sådan en situation her. Jeg vil altså ikke stå på hovedet, det vil jeg gerne undgå. Ja. Kan du lige tage en sko af? Ja, så løft det ene ben her. Og så lige den anden. Det er sådan rimelig godt, det her. Det ligner næsten sådan på hængerøvsbukser. Det er totalt trendy, det der. Og så den her. Den skal du lige have. Okay. Så vil jeg godt lige have, at John han lige kommer herop. Hvis han har lyst til det. Har du lyst til det, John? Prøv at se, superhelte, de har altid underbukserne på udvendigt. Har I lagt mærke til det? Jamen, så skal jeg have bukserne på. Ja, på her. Og nu kan I så se, Christoffer han står her, og John han står her. Er vi ikke enige om, at John han er sådan rimelig normal påklædt? Det ser ligesom rigtigt ud, hvor Christoffer, hvis det skulle beskrive, hvad kan man sige, Kristi lame, så er der ligesom noget især heroppe, der er galt, ikke også? At, ja, det vil jeg så ikke snakke mere om. Men at man forsøger at være noget, som man ikke nødvendigvis er, eller at man bliver sat til at gøre noget, som man helst ikke skulle have råd med. Så, og det var egentlig lige det, jeg gerne ville vise. Tak for hjælpen. I første gang. Du må gerne ja. Bare lidt ligge der. Man kan sige, det var en rimelig banal illustration. Men I er ligesom godt med på, hvor jeg vil hen. At nogle gange så forsøger vi at være noget, eller ikke at være noget, som Gud han egentlig har kaldt os til at være. Og nogle gange så kan vi gøre det rigtig kompliceret. Og det behøver det slet ikke at være. For mit eget vedkommende, så har jeg det faktisk sådan, at jeg oplever at være en del af Kristi legeme. Og hvis jeg bare kan få lov at være det bånd, der ligger hen over neglen på lillefingeren, det passer mig fint. Jeg har ingen problem med det. Men jeg er også klar over, at jeg har fået en opgave, og den har jeg lært at acceptere, og tror også på, at det er sådan. Sådan har det ikke været hele vejen. På vores rejse hertil, dengang at menigheden hed Unik, der var der et par, som hed Ketje Reik, som ledte menigheden. Og de havde det her princip, hvor de siger, det er med, at man tjener sig på plads. Og det ved der er nogen, der har slået sig lidt på den her udtalelse. Men jeg tror virkelig på, at det er en sandhed. At hvis du i bund og grund bare har lyst til at tjene Gud, og gå ind i for eksempel et menighedsfællesskab, og bare gøre noget med det, du kan, ved hvad, så kommer det til at give helt sig selv. Så behøver vi ikke at jage efter, at der lige skal navn på din titel,
eller navn på, om du er lillefinger, eller om du er hoved, eller noget andet. Det er for mig, man kan synes, det virker som nogle små ting, men for mig er det virkelig bare, det har givet mig en ro, det her med at bare at vide, jamen, jeg er en del af det her, og jeg ønsker at være en del af det, og jeg glæder mig over at være en del af det her sammen med jer. Det her med, at du var interesseret i at tjene. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ved, hvem David Hodson er. Men det er en fyr, som... når man hører ham, så har han prøvet lidt af hvert. Han har en stærk profetisk tjeneste og rejser rundt i både... Han bor i Sverige, men er amerikaner. Og kører en del rundt i Skandinavien. Og han fortæller, at han... I starten var en del af os noget lederteam og ting og sager, og var med til at prædike og undervise og give et ord osv. Men på et tidspunkt blev udfordret til, at den ene eller den anden årsag, jeg kan huske, hvordan det var, om han blev simpelthen taget fra at dele et ord, fordi det nogle gange var lidt for udfordrende for dem, der skulle høre på det. Hvor han simpelthen sagde, jeg vil stadigvæk have lov at tjene. Så i den her menighedsforsamling, så tog han sig af og vaskede toiletter. Og det kan godt lyde som sådan en ret nederen ting at rense toiletter. Jeg skal lige sige, hvis nogen af jer har været på toiletterne herude i dag, så er det ikke fordi, de kan ikke have gjort rent. Det er nemlig ikke vores område. Så når I kommer derud og ser, at de er rimelig ulækre, for det er faktum, så er det altså ikke fordi, at de kan ikke have gjort rent. Bare lige så I klar over det. Det var sådan service-info midt i det hele her. Men han har det sådan, at... Det med det praktiske, det vil han hellere end gerne gøre. Altså, han sagde, jeg kommer, jeg besøger din menighed, og du har brug for at få renset dine toiletter. Så bare sig til, jeg gør det gerne. Og det her, synes jeg, at det er en kanon indstilling at have. At man er klar til at tage de opgaver, som er. Og det, der ved jeg, der er flere af jer, der også har gjort. I har måske ikke tænkt, det her, det er mit kald. Men jeg er gået ind i det her, fordi jeg ønsker at være med til at tjene. Jeg ønsker at være med til at løfte menigheden op. Jeg ønsker at være med til at bidrage til fællesskabet. Der er det her udsagn, der hedder, at den lokale kirke er hele verdens håb. Det betyder så, at det ikke er Hillsong, og det er heller ikke Pinsekirken i Blåhøj, eller en anden smart menighed, som er i en naboby her, som er hele verdens håb her. Det betyder, at vi er verdens håb for det sted, der er her. Jeg ved godt, at der er andre, som også tjener her, men så lad os tjene sammen med dem, ud fra hvor vi er her. Og det kan nogle gange tænke, vi kan tænke sådan, hele verdens håb. Prøv lige at se dig lidt omkring. Prøv lige at se på ham, der står her. Jeg har bare én ting at sige. Der er ingenting, der er umuligt for Gud. Og det er det, det handler om. Det handler om, at vi når dertil at virkelig og hvile i, at intet er umuligt for Gud. Fordi vi bliver sat over for en masse ting, som er fuldstændig håbløse en gang imellem. Men når vi lægger det over til Gud, så er det muligt. Og rent historisk, så har Gud sådan den her vane for at tage det, som ikke er noget, ud, og så bruge det til noget stort. I Bibelen er der en beretning om en sej kvinde, der hedder Esther. Og hun er faktisk, hvis man kan sige det sådan, sammen med noget af hendes folk, blevet taget til fange. Og kejseren, eller kongen, som hersker i det her land, har brug for en ny date, eller en ny dronning. Og på der de havde nogle sjove måder at gøre det på. Det var så lidt andet, man kan så sige. Nej. Men de begynder at indsamle en masse pæne piger rundt omkring. Og så bliver de sat på skønhedskur et år, smurt ind i lækre salver og olie og sådan noget. Altså det er velnæs, der vil noget. Jeg tænker, det er ude på et overdrev. Og når så det her år var gået, så skulle man frem for kongen og være der en nat. Og hvis han synes, at det var alle tider, så kunne man blive kaldt tilbage igen. Ellers så blev man sendt over sammen med hans medhustruer. Og så kunne man blive kaldt tilbage, når det ligesom var tid. Men historien omkring Esther er rigtig spændende, fordi hun er jøde, og jøderne de er på kanten af at blive udslettet. Og egentlig så er der en mand, som bliver, hvad kan man sige, han bliver den nummer to efter kongen. Han får arrangeret
at alle jøder skal slås ihjel, og at al deres ejendom, det skal tages fra dem, og så bare udslettes. Og da det kommer Esters onkel for øre, som hedder Mordecai, så går han i, han giver sig til at faste på folkets vegne. Og Esther, hun får, der står om den her beretning i Esters bog, kapitel 4, vers 14. Esther, hun får den her besked fra hendes onkel, fordi hun spørger, hvorfor render du rundt uden foran mine gemakker og ser så trist ud og går i noget grimt tøj og så videre. Det hedder Sæk og Aske. Og hun forsøgte altså at give ham noget pænt tøj på, for ikke at det sådan ligesom skulle synes. Men det kunne han ikke. Og han udfordrer hende til at gå hen foran kongen, fordi hun har adgang til ham. Og hun siger, så vil jeg da blive slået ihjel, det kunne der slet ikke. Så siger han, men måske er det på grund af en tid som denne, at du er blevet udvalgt til at stå der. Og så kan man godt tænke, hun er blevet taget til fange, hun er blevet tvunget til at skal være kongens dronning. Og hvis hun henvender sig selv til kongen, så er det med risiko for at blive slået ihjel, hvis ikke det lige passer ham og have et møde med dronningen den dag. Så man kan da godt forstå, at hun var nervøs. Men historien er sådan, at hun får foretræde for kongen, og han benåder jøderne i det her land her. Men nogle gange så kan vi stå der, og egentlig det eneste talent Esther havde, det var, at hun var flot. Hun var pæn at se på. Hun var sikkert også andre talenter. Det skal vi ikke tage fra hende. Men umiddelbart så var det det, hun stod og havde. Og så gik hun ind foran kongen, og Gud han lagde sin hånd på det, og lod tingene lykkes. Og nogle gange så kan vi stå der og tænke, jeg har intet som helst at komme med, andet end min blå øjne, eller hvad farve de er. Og ved hvad det kan Gud bruge? David han passede sin fars får, og bliver kaldt hjem, bliver salvet til kongen, sparket tilbage ud og passe får, og kommer i Sauls tjeneste efter at have slået Goliat. Det er for at tage den lange historie og gøre den ret kort. Og han ender med at være på flugt. Han ender i noget, der hedder Adullams hule. Og det står om det i 1. Samuels bog, kapitel 22, vers 1-2. Og det vil jeg faktisk gerne lige læse. Jeg elsker historien om David, fordi det virkelig fortæller noget om, hvad Gud han kan. Det var, at jeg skulle vælge den rigtige Samuels bog. 1. Samuels bog, 22, vers 1-2. Han er på flugt, og har lige været i en by, der hedder Gat. Og så står der sådan her, så forlod David Gat og bragte sig i sikkerhed i Adullams hule, klippehule. Og der sluttede hans brødre og andre slægtninge sig til ham. I alt 400 mænd samlede sig omkring ham. Det var folk, som var utilfredse med landets tilstand, eller var kommet i vanskeligheder, var undertrykte eller forgældet. Det var det, David han havde arbejdet med. Han var salvet til kongen, og nu var han på flugt. Og dem, som samlede sig omkring ham, det var hans brødre og en masse fredløse. Og så står der om dem, at de var utilfredse, de var under brokøre, de var forgældede, og de var kommet i vanskeligheder eller blevet undertrykte. Altså det var ikke det, som man, de er ikke dem, man vælger først, hvis man er ved at samle hold til at gøre noget stort. Det var alle dem, som man vælger til sidst, hvis man hele taget vælger det på. Og 400 mennesker kommer der ud her, 400 mand med koner og børn og så videre. Og det her, det stod ikke bare på i en uge. Det her, det var i flere år, at det var sådan her. Og det var det, som de havde at gøre med. Men ud af de her 400 mennesker, dem her, som ingen regner for noget, dem som, som Gud han tænker om, det her både brokører, det er nogen, som er forgældet. Det vil sige, de har ikke været med til at betale det helt store til fællesskabet. Andet end det, de kunne stjæle og røve. Og
Ja, det var noget skrammel. Men ud af dem her, så kommer Davids helte. Og Davids helte kan vi læse om i 2. Samuels bog. Og for jer, der ikke lige har hørt om Davids helte, altså superhelte i dag, altså det er intet at regne for det, som de her de gjorde. En af heltene, som står beskrevet, de er i kamp, og alle andre de forlader slagmarken, og han bliver stående der selv og vinder et stort slag. Jeg ved ikke, om det er 800 mand eller sådan noget, han selv slår ned på det her tidspunkt. Dem Gud han kan bruge, det er dem, som siger ja. Det er ikke dem, der er dygtigst. Det er ikke dem, der nødvendigvis har den længste uddannelse. Det er ikke dem, der er pænest. Og det er slet ikke dem, som er fejlfri. Og det er ikke fordi, at man må gerne forsøge at være fejlfri. Jeg vil bare sige, at det er en opgave, man ikke kan løse. Og det der med at være pæn, ved hvad? Vi ser ud, som vi gør. Og det kan vi så, vi kan gøre, hvad vi kan med det, vi har. I forhold til at være dygtig, jamen altså, sørg for at læse, gør dig dygtig til de ting, som du ved, du skal. Det sker der ingenting ved. Men Gud, han bruger dig ikke på grund af dit talent. Gud, han bruger dig på grund af dit ja. Der er brug for dig her. Der er brug for dig i det her fællesskab, uanset hvad du kan bidrage med. Det er ikke sikkert, at vi er gode til at, ligesom at sige, nu kunne du få den her opgave her. Men du kan selv være opsøgende og sige, hvad kan jeg være med til at gøre? Kan du se en stol, der står lidt forkert? Det er meget små ting, der nogle gange skal til, for at vi oplever, at vi er en del af et eller andet. Tag en og hils på en eller anden. Læg mærke til dem, der er rundt omkring dig. Se de glade ud, så gå hen og blive smittet af det. Se de kede ud af det, så våg at gå hen og spørge dem, hvordan går det med dig? Det er det, det vil sige at være en del af det her også. Markus han kom her i dag med et vidnesbyrd. Nu ved jeg ikke, hvad han selv havde forestillet sig. Men hvor mange af jer blev stærkt berørt af det? Det gjorde alle sammen. Det er måske ikke det, som du havde gået og regnet med. Men nogle gange, det lidt, som vi kommer med, det her kan have en kæmpe indflydelse. På grund af, at Gud han lægger sine fingre på det. Og det bliver til noget fantastisk. Der er brug for dig her, både for, at vi kan være noget for hinanden, men også for, at vi kan være med til at bringe håb ud af kirken her. Vi har hårdt brug for hinanden. Ikke bare fordi vi er få, men lame er ikke helt, hvis ikke du er her. Christoffer, du skal lige herop igen. Nu skal vi forestille os, det må man ikke, det har jeg lært mine børn, man må ikke tage en plastikhoved over hovedet, men det er lige under kontrolleret forhold. Et krop uden hoved, eller her er 5 fingre, nu er der kun 4, og nu mangler der også et ben. I kan nok se, der er et eller andet, der ikke lige helt er så godt. Så, Christoffer, nu får du fri igen. Der er brug for dig. Og så må jeg godt sige, dem, der hører til menigheden her, de udgør det lame, der er her. De tusindvis af mennesker, der er i en anden stor menighed, de udgør lame der, men der er også brug for dem alle sammen der. Så når mennesker de kommer ind her, så skal de komme og være en del af det her lame her. Og Gud han kan bruge dem alle sammen. Så kan det godt være, at du sidder og tænker, som jeg kan ikke bidrage med noget. Jeg har den her sygdom her, så jeg kan heller ikke lige gøre det her. Jeg har den her synd, jeg slår sig med. Jeg synes ikke det samme som den og den. Jeg har lidt en anden mening om det og det. Så er jeg ikke så god til at underlægge mig andres autoritet. Men jeg har et særligt kald over mit liv, så jeg kan desværre ikke lige være med. Men jeg arbejder altså bedst alene. Jeg havde engang et kald, men det forspildte jeg. Så der er ikke rigtig nogen håb for mig. Jeg er for gammel. Jeg er for ung. Jeg skal lige... Lyder lidt som nogle undskyldninger, som nogen vi har hørt før. Det kan både være vores egen, men jeg tænker især på en mand, der hedder Moses. Da Gud han mødte ham ude i ørkenen, der var han 80 år. Og Gud han havde bestemt sig for, at han ville bruge ham til at hjælpe det israelitiske folk ud af Egypten.
Da vi læser om Moses, lige inden han rejser fra Egypten, der står der om ham, at han var en meget belæst mand. Han var stærk i ord, han var veluddannet. Han var ikke uddannet til at sende israelitter ud af Egypten. Det var ikke det, han var uddannet til. Men